AKS Inspirationsdag, det er for Østjyllands samarbejdsklubber i forhold til at komme ind og se AGF Talent Træning. De er samlet herinde her i 3 timer, hvor de både får lidt teori op i kurslokalet, og så ser de også noget praktisk træning herude med vores U13-hold. Lidt i forhold til den måde, vi er i gang i øjeblikket inde i AGF Talent i forhold til den sportslige retning, så de får lidt inspiration, de kan tage med hjem i deres samarbejdsklub. Thomas, du kommer fra VSK og deltager i dag ved den her Inspirationsdag på Fredensvang. Hvorfor det? Jamen, egentlig for at komme herud og se, hvordan det er, AGF, de arbejder med deres talenter. Og også til at få lidt inspiration i forhold til min egen daglige træning, jeg har derhjemme. Jeg fungerer som børne- og ungdomskonsulent ude i Aarhus EU, og derfor så er jeg kommet hertil for at samle inspiration til, hvor jeg synes selv, at jeg har meget med bagagen. Men det skader aldrig at få mere med herindfra. Hvorfor er det, at vi afholder sådan et arrangement her? Jamen, vi gør det jo i høj grad for at inspirere trænerne ude i Østjylland. Vi vil rigtig gerne uddanne dem og gøre dem endnu dygtigere. Og også sådan ret ærligt være åben omkring det, vi laver inde i AGF Talent. Altså, vi laver en masse ting i øjeblikket. Vi er i gang med at vedligeholde og også udvikle den hvide tråd. Og det vil vi rigtig gerne brede ud, og vi vil også gerne være ærlige omkring det. Fordi vi er meget afhængige af vores AGF-klubber i forhold til både uddannelsen af trænere selvfølgelig, men i høj grad også ved at udvikle endnu dygtigere spillere i de østjyske områder, både til gavn for klubberne derude, men for nogen også til gavn for AGF på lang sigt. Vi er stadig i fuld gang selvfølgelig. Man har følt allerede nu, du har fået noget med hjem i rygsækken. Det er helt sikkert nogle aspekter i måden at træne opbygningsspil nu i fase 1, som de træner, men også i forhold til opbygning af træningen, som de snakker om lidt inden træning også, hvordan de gjorde tingene. Jeg synes for eksempel den indledende pasningsøvelse, vi havde herovre, timeglasøvelse, hvor der var meget fokus på sådan forskellige løsningsmuligheder i forhold til at orientere sig, hvordan vi kan mulighed have for at spille fremad eller spille tilbage i banen. Mange spændende progressionsmuligheder, så det er helt klart en, jeg vil tage med mig. Jeg er sikker på, at de får forhåbentlig en masse god inspiration fra vores træning her om bagved, men også på tværs af klubber, den vidensdeling, der ligger i det, hvor man mødes. Ikke hvor man egentlig er konkurrenter, men hvor man egentlig diskuterer faglige ting omkring udviklingen af børn- og ungdomsspillere. Og det er også en vigtig del for dem at tage den viden med, som de kan opnå ved at snakke med deres kollegaer i de andre klubber. Så er du godt tilfreds med, at du kommer herude her på sådan en kold oktoberdag? Ja, det er helt klart. Altså, det er altid værd til fodbold.